God dag, mine damer og herrer. Jesper det dagen her, og velkommen til et afsnit af Iron Life, som mange af jer har spurgt om i noget tid nu. Og det er simpelthen, hvordan vi laver penge. Altså startpenge, lige når man starter ind. Det er nemt nok at lave penge senere hen, når man har penge, men hvordan vi laver penge, når vi starter ind. Og lige til at starte med, der er rigtig mange penge, man kan lave. Der er rigtig mange måder, man kan lave penge på i Iron Life. Nu er det bare fordi, jeg spurgte, hvordan vi gør, så jeg har tænkt mig at vise, hvordan vi gør. Jeg ved godt, der er mange flere måder, tro mig. Som I ved, så har jeg spillet mig Iron Life. Jeg ved godt, hvordan man ellers skal tjene penge. Men det er som regel sådan her, vi gør, når vi starter. Og det er at lave guld. Så, som I kan se, så er serveren resettet. Jeg har 45.000. Det er det, alle starter med, når serveren er, har været resettet. Jeg sætter den lige på modern i stedet for, fordi sådan kan jeg faktisk bedre lide at have den. Så ja. Så det vil jeg vise jer. Til at starte med, og fuck, jeg tænkte, de ikke får ændret det endnu, men det var simpelthen. Til at starte med, så tager man 2500 ud af banken. Og det gør man, fordi det koster det at tage kørekort. Så vi starter med at tage kørekort, fordi det har vi ikke. Nu skal vi se, hvor lang tid serveren har været op. Den var op i 2 timer og 17 minutter, så det skal ikke undre mig, at de har tænkt sig at restarte den lige imens jeg er i gang med at vise jer den her video her. Men det tager vi, som det kommer. Og jeg klipper ikke i videoen, så jeg ved ikke lige, hvor langt den bliver, for jeg klipper ikke i den. Men jeg spoler til gengæld frem i den. Når det er. Når det er, jeg samler guld og sådan noget, det gider jeg nok ikke så det. Nå, men starter med at tage driving-testen. Bla, bla, bla. Så ser vi lige, hvor fanden det er, vi skal henad. Og der, virkelig? Derind? Jeg hader, når man skal derind. Nå, ja, ja, vi kører bare. Og man skal nå derind, inden timeren op i højre hjørne nået ned til 0. Og når man derind til den tid, så får man kørekortet. Og det er selvfølgelig det værste sted, jeg har fået. Mest af alt, fordi det bare er sådan et irriterende sted at komme ind til. Normalt så plejer man at skulle dreje til venstre her, og så bare ned for enden af vejen, og så er man der. Men ja. Nu tager vi den bare, som det er. Og der er rigtig mange... Serveren er næsten fyldt op. Der er plads til... Jeg kan ikke huske, hvor mange det er plads til, men der er i hvert fald 58 mennesker online lige nu. Og det er ILG-serveren, jeg spiller på lige nu. Og det er også den, vi altid spiller på. Så sådan er det. Og jeg har ikke tænkt mig at vise jer, nu er der rigtig mange, der også skriver til mig konstant, hvordan man installerer Iron Life. Og det har jeg ikke tænkt mig at lave en tutorial om, fordi Jonathan har allerede lavet en tutorial om det. Jeg smider et link til den ned i beskrivelsen, og der kan I se, hvordan man får Iron Life. Og det kræver, at I har Arma 2 og Arma 2 Operation Arrowhead. Så ved I det. Der er nemlig mange, der spørger, om spillet er gratis, og ja, selve moddet er gratis, det er rigtigt. Men Arma 2 koster penge, og det kan man købe på Steam. Det koster ikke så meget, de har det faktisk rimelig tit på tilbud inden over Steam. Så det er ikke så slemt. Igen. Nu vil jeg se her. Nu kan jeg ikke huske, hvilken vej jeg plejer at tage. Plejer at tage den ned til venstre der. Den er næsten hurtigst ned til venstre her. Åh, det er altså selvfølgelig ikke offroad. Fucking lortebil. Come on. Og grund til, at jeg sagde det der, grund til, at jeg nævnte, fordi der er, da jeg loggede ind, var der 42 cops, eller 42, hvad fanden snakker om, 42 civile, og kun 14 cops online. Så det vil sige, at der er rigtig mange civs, og jeg vil vædde med, at omkring 98% af dem alle sammen har våben. Og så er det altså noget lort, når man lige starter ud, fordi så har man altså ikke noget våben. Og så kan folk også lige at rob en. Nu kan I se, nu fik jeg kørekortet. Yes, but a day in had just passed the driving test. Så ja. Yeah. Så vi bliver sikkert røde, mens vi er sammen guld, fordi der er så mange sips på, men nu prøver vi. Vi tager det, som det kommer. Så løber vi over, hæver nogle flere penge. Hæver, mener det, vi tager 30.000 med, fuck it. Ikke 3.000, 30.000. Så der. Så har vi 18.000 tilbage i banken. Og det kan man ikke bruge til særlig meget, 18.000. Men hvad fanden. Nu må det godt forsvinde, det der you passed. Jeg kan godt se, at jeg har bestået. Kommer den virkelig? Bugger den, så det ikke forsvinder? Det har den aldrig nogensinde gjort før. Og så vælger den at gøre det. Nu når jeg sidder og optager det her. Are you fucking kidding me? Man kan ikke bare trykke escape. Nej. Nå, nu svinder. Okay, det var en godt nok langsom. Jeg mener ikke, den plejer at være så langsomt. Nå, fuck it. Og den jeg altid plejer at købe, det plejer at købe Land Rover. Der er plads til 200 i bilen. 200 stykker guld i bilen. Og
Og så kan man så have 60 på sig selv. Og der er to steder, man kan samle guld. Man kan samle guld ude ved, ude ved Safehouse. Men nu kan jeg se, at der er en Safehouse-mission, der er ved at gå i gang. Så det vil være dumt, fordi der er rigtig mange bevæbnede civile, der kører derud. Så det vil være et dumt sted at køre hen, når man ikke selv har et våben. Jeg vil sige, det bedste råd, hvis du spiller med nogen, som allerede har våben herinde, så få dem til at beskytte dig, mens du samler guld, fordi at der er ikke tal på, hvor mange gange jeg er blevet robbet derude. Og det er altså bare sur røv, fordi at der er to ting, de altid beder om. Og det er, at de røver dig for de penge, du har på dig. Og så beder de om nøglerne til din bil, fordi de ved, at du har fyldt din bil op med guld. Og så stjæler du din bil og kører over og sælger guld og tjener selv penge på den måde. Så det er noget lort. Det er noget rigtig lort. Jeg ved ikke, hvorfor jeg altid skal sige lort med jysk accent. Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, det er en ting, man skal gøre. Jeg tror simpelthen bare, man bliver nødt til det. Men ja, grunden til at lave den her video om, hvordan man laver de her hurtige penge her, det er ikke et eget live-afsnit, som jeg plejer at lave. Det ved jeg godt. Så jer, der godt ved, hvordan man laver penge herinde, I ser den sikkert ikke. Det må I også selv om. Håber I gør, selvfølgelig. Men det er mere til dem, fordi vi får rigtig mange beskeder. Hvordan laver I penge? Hvordan får I penge? Hvordan får man penge? Vi får rigtig mange beskeder om det. Så derfor viser jeg det. Jeg går altså lige ind og skruer ned for min vogn, fordi det er skide til, at man kan sidde og høre de der over. Det er bare, når folk snakker i sidechannel. Det er lidt irriterende, når man sidder og kan høre, hvad de snakker i sidechannel. Pistol dealer is closed all unarmed civs. Hvorfor anholder de unarmed civs? I kan se, ham der for eksempel, han ligner en, der lige er kommet op for VIP-shoppen af. Det er i hvert fald op det område, VIP-shoppen ligger. Og han er på vej ud til gang area. Så han har sikkert våben. Nå, det er her, man laver guld. Det ene sted. Så. Og så nå ja. En ting, inden jeg spoler videoen frem. Det er, at måden jeg gør det på, for at samle rigtig meget guld på kort tid, det er at sætte den på den der hedder Start Goldminer, og så bare blive ved med at spam enter. Lad være med at vente til den, selvom den siger, you are collecting a resource, please wait, så den siger det, bliver ved med at trykke alligevel, fordi den spawner faktisk stadig guld, selvom den siger det. I behøver ikke at sidde og vente på, at den siger, nu er den stoppet, eller hvad fanden den siger. Det behøver I ikke at sidde og vente på. Den spawner faktisk meget mere guld, ved I bare bliver ved med at sidde og spamme. Og nu spoler vi videoen frem. Nu. Okay, here we go. Freestyle Friday number 9. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like 2004, so sing along when you can. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me out. Fuck all that shit, just let me go. Owers and tastemakers make us no chaser. Gets the blood flowing like a fucking pacemaker. Cut the middleman and inhale the vapors, madman. Old 10 Don Drapers, cut the jukebox on, make the woofers blow. We gon' sit here until all them heifers go. Holler at the tens and spend a little dough. Not on them, no, they can buy their own drinks. Make that work week all 5 days in the bucket. Fuck it, you got a boss who's a jerk who doesn't. Throw on some Wu-Tang, bring the motherfucking ruckus. There is no pretext, we are living and we love it on a budget. Never mind, we just nudge it to the side. Give the kids a little time, we are living till we die. Focused and we hustle, but we still be getting high. No exceptions the rule, do what you do to get by, cause like a metronome, and my thoughts keep. Og lige her til jer, der spiller Iron Life første gang og ser den her for at se, hvordan man laver penge og sådan noget. For at åbne trunken i jeres bil, når I sidder inde i jeres bil, så tryk T. Så åbner I bagagerummet, så kan I bare klikke på de der 60 guldstykker, I har liggende, og så drop item. Så kan I se, nu har jeg 120 liggende, og der er plads til 200, så vi kan lige smide 80 i. Så det får vi gjort. Telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh.
house party getting jammed up. You and Tony Danza. When they ask who's the fucking boss, put your hand up. Never put it down cause you're banging to the anthem. 2010 trend, put the iPod on random. Wonder why I tried to play this instead of Hanson. Probably cause it gets the people moving like a handgun. Just like the little white fellas up in Hamden. Happy Easter from the motherfuckers living in the mansion. Yeah. Freestyle Friday number 9. Thanks to Rat-A-Tat for letting me steal their beat. It's very kind of them. They're nice guys. Anyway, happy Easter weekend, I guess. I'm about to go up to Philly. I'll tell you why I chose this beat. I was driving around. It was real sunny the other day. Made me feel like it was like a Sunday morning after church as a little kid when my pepper used to buy me and my sister Slurpees. That clock keeps ticking like a metronome and my thoughts keep telling me to get me home and my balls keep telling me to let me oh, oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome and my thoughts keep telling me to get me home but my balls keep telling me to let me oh. Fuck all that shit, just let me go. Yeah. Så er både min bil fyldt op med 200 stykker guld, og min person, mig selv, er fyldt op med 60 stykker guld, og det er så meget, man kan bære på sig. Jeg satte mit stopur til at tælle, og det tog præcis 9 minutter og 56 sekunder. Det er altså ikke lang tid at skulle arbejde for at få penge. 9 minutter og 56 sekunder, og så fik jeg penge, og nu er der skyderi dernede. Der er nogen, der skyder efter politiet, så det vil sige, der er bevæbnede mennesker her, og jeg tror bare, jeg forlader området. Fordi det virker ikke som et sted, man har lyst til at være. Ikke med en bil fyldt af guld. Det er lidt dumt. Skal de jo sikre på, at den der bil ikke stopper længere fremme, fordi at... Havde jeg haft våben, og jeg så en komme ud for guld, så var jeg nok stoppet dernede, og så røde ham. Men nu ser vi, hvor det går, men i hvert fald 10 minutters arbejde, ikke engang 10 minutter, under 10 minutters arbejde. Og så har du allerede din bil og din person fyldt med guld, hvis du gør, ligesom jeg sagde, med bare spam. Jeg ved ikke, hvorfor nede i venstre hjørne, den bliver ved med at sætte mig sammen med en anden person, der står derovre. Jeg er altså ikke i gang med ham, så jeg ved ikke, hvorfor den bliver ved med at gøre det, men det gør den. Det der, det ser jeg da godt ud. Men vi kører lige så stille og roligt. Åh, de er døde. Det er folk, der er døde. Okay. Så gør det ikke. Og der er to farlige tidspunkter at lave guld på. Den ene, det er der, hvor vi står samlet, som vi gjorde nu. Men der kan man sige, det er ikke så slemt, hvis du kun har noget at samle 20 guld, og du bliver røde. Whatever. Det tager 10 sekunder at samle 20 guld igen. Det slemme, det er, når du så kommer herop for at sælge det. Fordi så har du din bil fyldt af guld, og du har din person fuld med guld. Så hvis der lige pludselig kommer nogen kørende forbi, og ser, at du holder derinde, så er du på røven. Og her der er det en rigtig god at have nogle venner med, som har våben. Hvis du ikke selv har våben, så er det en rigtig god idé at have nogle venner med, der har våben. Så løber man simpelthen bare herover, og så vælger du guld i dine egne sell items, og hernede trykker du 60, fordi du kan have 60 på dig. Og det giver 94.500 dollars for 60 guld. Så kan I næsten gætte jer til at sælge alle de guldstykker, vi har samlet nu. Det giver en okay del penge. Og det er bare med at skynde sig her, fordi vi skal bare af med det her guld så hurtigt som muligt, og så ind og have smidt penge i banken. Fordi en ting er, at du får solgt dit guld, en anden ting er, hvis der kommer nogle røver der, mens du har alle pengene på dig. Fordi hvis du holder herinde, så ved de godt, du lige har solgt guld. Og så ved de også godt, du har penge på dig. Så hjælper det ikke noget at sige, kom nu ud, mand. Så hjælper det ikke noget at sige, at jeg har ikke nogen penge, desværre. Jeg solgte 2 stykker guld. Det var alt, hvad jeg havde samlet. Det er der ikke nogen, der tror på. Så kan man så sige, så er det sur røv, hvis du kun har samlet 2 stykker guld op, og de ikke tror på dig, og så de skyder dig. Det er sur røv, men sådan er det. Det er egen life. Velkommen til egen life. Lige nu, der skal vi bare skynde os og få solgt alt det her, så vi kan komme ind til spawn. Og det gode ved, lige snart du når området i spawn, det er en green zone, der må folk ikke røve dig eller dræbe dig. Så det er bare med at komme derind hurtigt, når du har alle pengene på dig. Og vi har lige 20 stykker tilbage. Ligger der ikke med bilen? Nope. Sådan der, sæt guld. 20 stykker. Nu kan vi høre, der kommer en racerbil, så nu er det bare med at komme væk. Det gode ved, at de kan ikke bare råbe i sidechannel, at de røver det. De skal faktisk skrive ned i direct chatten, at det er et røveri. Så længe du kan nå hurtigt nok ind i safe spawn, inden de når at skrive, at det er et røveri,
så må de ikke røve dig. Og det gode ved, at man sælger det der, det er også, at safe-spawnen ligger lige her. Og der kan I se noget på minimappet til højre, der kan I se green zone, alt det område, der er grønt. Det starter lige over den her vej. Bum, nu må folk ikke røve mig. Og nu er jeg faktisk i sikkerhed. Så det var altså godt. Og så er det simpelthen bare ind og smide hele lortet i banken. Hvor er det, vi har på os? Vi har 413.200. Det var slet ikke rigtig skrevet, det der. 413.250. Sådan der. Åh, jeg var ved at sende det til ham her. Holy hell, det var godt, jeg ikke havde så mange penge. Wow, hvorfor beder den mig om at... Hvorfor sætter den så, at jeg skal sende det til en helt anden? Det havde jeg ikke gjort. For fuck's sake, det var tæt på. CF37, hvorfor siger den det er X-Gaming? Virkelig? Jeg kan ikke smide penge i min bankkonto, fordi den siger, det er X-Gaming. Og ikke mig selv. Virkelig? Come on. Nå, så gør vi noget andet, så hæver vi lige alt det, vi har på bankkontoen, fordi så kan jeg altid bare komme ind igen. Nå. Så der, nu ved jeg godt, jeg har spolet frem og stået. Det har taget cirka et kvarter. På et kvarter har jeg $469,750 på mig. Og det tog et kvarter. Det er en okay løn for et kvarters arbejde. Selvfølgelig er der noget risiko i at lave det arbejde. Der er stor chance for, at man bliver robbet og dræbt, og jeg ved ikke hvad. Men går det lige så glat, som det gjorde nu, så er det mange penge at få for et kvarters arbejde. Så yes, det er simpelthen sådan, vi laver penge. I Unlife, når vi starter ind for første gang. Og hvis man så lige skulle nævne nogle af de andre, du kan lave illegal whale ved at købe en båd, og så sejle herud og samle illegal whale. Jeg ved ikke, hvor meget det stadig giver. En gang, der gav det rigtig godt. Jeg ved ikke, om det stadig giver lige så godt. En anden måde, man også kan gøre det på, som er lovligt. Det ved jeg heller ikke, om det stadig giver lige så godt, men det var i hvert fald den bedste måde at lave penge på lovligt. Hurtigt. Og det er ved at fiske... Hvor fanden er de henne? Nå, de er okay, de er kun alle sammen herude. Okay, men perch, de her perch, de gav også rigtig godt i gang. Jeg ved ikke, om det giver lige så godt. Dem sælger man så et helt andet sted. Men, ja. Men det er simpelthen, man kan lave penge. Du kan også lave penge på kriminel måde. Du kan, når du har nogle penge til at købe et våben, så kan du røve tankstationer, du kan røve mennesker, du kan lave LSD, marijuana. Der er hundredvis. Okay, hundredvis. Forstår mig ret. Overdrivelse frem forståelse. Vi kalder det bare hundredvis af måder at lave penge på i Unlife. Men det her, det er i hvert fald sådan, vi gør. Fordi nu havde I spurgt, hvordan vi laver penge til at starte med. Og det er sådan, vi gør. Og så er vi sådan set meget godt i gang, fordi så har vi alle sammen penge nok til at lave gang. Vi har penge nok til at købe våben. Og så er det sådan set bare, at vi starter med at have det sjovt. Så ja, det var alt for det her. Husk at smide et like, hvis du kunne lide videoen, og du synes, at den var bare en lille smule hjælpsom til, hvordan du kan starte med at lave penge. Husk, at hvis du ikke ved, hvordan man laver, eller hvordan man installerer Unlife, så smider jeg link ned i beskrivelsen til Jonathans video om, hvordan man installerer Unlife. Han har lavet en tutorial om det. Og subscribe, hvis du gerne har gjort det, for chance for at se, hvad der kommer en ny video. Og indtil der, så ses vi næste gang. Peace!